밥 할게. 밥에 왜 할게? 랭가래. 애가고 이나 세라 데이트. 데바 사디 보 사디 라 빼고요. Hallotto, skal jeg se din lortespils? Åh, oh, fuck, den er på, hvad hedder det? På den forkerte sætning. Skal lige skrue lidt ned her. Papage. Papage. Hvad er det? Er der en måde, jeg kun kan følge dig? Oh my god, my lord. Oh my god. Oh my god, my lord. Oh my god. Ma, you are winning. Når du sagde, du så en spille Zack. Boy. I don't wanna be his movie. Nej, har I set det endnu? Det kom. Hvor langt er I egentlig nu, mand? Okay.
Nej, hvad siger der spil? Det er ikke, der siger noget. Hvad ser du, Akiva? Hvad ser du? Papagøj? Paparikke? Var det der, du sagde, at der var ikke nogen, der så det, hvor du flashede? Nej, det var ikke nogen, der så. What are you doing?
så skal jeg også til at vente endnu længere. Og der spillede til standard ikke særlig godt. Det er rigtigt. Okay, det var to af dem. Pop it good. Pop it real good.
Hvordan går det til vinderen, eller taber, siger du? Tror jeg, jeg spiller noget Cubo Element så. Nej, jeg gider ikke have noget. Du kan vende lidt. Skem det. Senere. Jeg er nok jo tired. Nej. Jeg skal til at starte på en ny batteri. Nu må du lige... Eller jeg skal til at starte på, hvad hedder det? Dobbelt dose, nu må du lige slappe af med den. Nej. Nej. Så skal jeg have det ene, så der hen, altså. Laughing good. Laughing real good. Jeg vil en lærkøre redde. Jeg siger meget mere. Den finder på et sted, hvor mange ser.
Not be good. Not very good. Good. Oh yeah. Oh yeah. Kan du ikke have noget selv? Ja, der er det fint nok med mig. Okay, jeg henter noget til dig. Jeg skal bare lige hente den. Wow. Det må jeg sige. Hvad? Jeg lavede mamma til dig i går. Hvad lavede du for mig i går? Jeg har sat tingene. Jeg har ryddet op på bordet. Jeg har ryddet op på bordet. Jeg har sat ind i vaskemaskinen. Opvaskemaskinen. Så jeg lægger på alt det, du gør for mig. Så jeg accepterer din apology. Det er ikke meningen, skal sige det. Lavegø. Laverige. Hvad? Undskyld. Lavegø. Lavereage. Hey, man i single player, der kan man godt level hver ens bjørnstyr op. I Cube World. Ja. Fordi at min billede er 45 nu. Så er det bare multiplayer, der fucker op, fordi at... I don't know. Det giver mig nok ikke ordentligt. Love it good. Love it real good. Undskyld, jeg må gå. Det giver ingen mening. Det vil aldrig ske igen. Ting. Oh my god, det siger du ikke. Nu har vi ventet på dig. Skal jeg have en tips til såren, eller hvad? Så sov. Nå. Jeg gider ikke spille så. Nej. Jeg gider ikke spille.
Han gider ikke spille heller. Så det gør han ikke. Fordi han ikke gider ikke. Han har det ikke dårligt, han er bare træt. Så tror jeg bare, at jeg spiller Cubeworld i stedet for. Bum bum good. Paparia good. Hey Martin! Du kunne tage den sidste G-Fuel. Nå, okay. Nej, han nok ikke helt op. Han er også vågen lige siden klokken 0 nat eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Din mor? Han gik i seng. Jeg ved ikke, hvad jeg har været til, men... Papa good. Papa real good. Hvad? Det er da også godt nok. Det er da også specielt nok, jeg selv er ikke det. Ja, er du nu sikker på det?
det er rigtigt. Jeg hader, når man finder leftover, så tænker man, jeg håber, jeg får nogle gode ting ud af det til mig, og så får man ikke noget skid, der til mig. Yeah. Love it good. Love it real good. Love it good. Love it real good. Er det fint, det der? Det kunne her. Så har du også bare spillet lige med mig senere. Dude. Ja. Love it real good.
Again. Labyrinth again.
A bit good. A bit real good. Hey Martin? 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 Har måske fundet en, der godt vil købe computeren? Han vil give svar i morgen aften, om han godt vil købe den. Men han bor i København. Og han kan ikke betale, eller han bor på Sjælland, og han vil ikke betale, hvad hedder det, for brændstoffet. Men jeg sagde, at det kan godt være, at vi godt vil køre ned alligevel, så hvis det var, han godt vil købe den, så skal man bare skrive det i morgen. Og så, ja, og så, det er jo fint nok stadigvæk.
Hvad gør du der, AK? Hvad gør du der? Okay. Er du sikker? Helt sikker? Ha? Huh? Ha? Huh? Drop it good. Drop it real good. Det er altid dejligt. Drop it good, drop it real good. Hvad sker der? For hvad er det, så troede jeg, du sagde Thomas? I stedet var et dumbass. Jeg troede, du sagde Thomas. Thomas, Thomas, det var faktisk relativt tæt på hinanden. Papa good. Papa real good. Det sagde hun også i går. Det sagde hun også i går. Pabege, paperege.
Oh my God, my lord. Oh my God. Oh my God, my lord. Oh my God. Martin, han griner. And I don't know why.
Åh, træls. Åh, lækkert. Træls. Cool. Ja, det er træls.
Hey Martin? Martin? Er det LOL? Okay. Okay. Nej, jeg spurgte om det var LOL, men han nokker det stadigvæk.
Na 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 na. Na na na.
Hvad? Og ja, hvad hedder det? Jeg har prøvet, men der er ikke kommet noget rigtigt endnu.
tror, jeg vil se en film, AK. Jeg tror, jeg vil se en film. Det er, vi ses. Det sker.